Yes. Velkommen tilbage. God lørdag. Jeg har varmt i min lejlighed hele tiden, så jeg sover under det tæppe her. Det kommer jeg til at gøre de næste mange dage og uge sikkert, for der er hele tiden 30 grader i min lejlighed. Min stue. Og slået op, skybrød og meget, meget fugtigt. Lige snart solen skinner lidt, så er der 30 grader. Det er vant til, det der er problemet der. Problemet er, at jeg er også træt og sådan noget. Jeg er ved at være en gammel mand også. Jeg har haft mange år med dårlig økonomi og sådan noget. Min vægt går op hver morgen hele tiden, men jeg har lige taget 1,6 kilo på. Min vægt går op og gået op helt over 10 måneder nu. Men min gæld går så lidt ned. Jeg har 100 kroner mere måned næste måned. Tid nu på at kigge på de der små ultralight fly. Jeg vil godt læse, dem vil jeg godt læse en masse om, men nu er jeg bare lige i gang med at læse om alt muligt. Jeg vil gerne læse om jægerfly. Jeg er interesseret mig for fly hele mit liv. Og jeg er snart 60 år gammel, så som mit liv er så sent snart gået, og jeg vil godt have noget om fly på min YouTube-kanal, så jeg er nødt til at bare lave noget eller andet video nu. Jeg har ikke adgang til nogen jægerfly i virkeligheden, jeg kan gå og filme på og prøve at flyve og sådan noget. Jeg har ikke noget flycertifikat, jeg har ikke nogen penge, og jeg har ikke nogen bil, jeg har ikke noget kørekort til bil og sådan noget. Så jeg kan ikke komme rundt, så det bliver, om fly bliver om det her. Så jeg vil gerne læse, jeg gider ikke kun at læse om alle, der er flere hundrede gamle amerikanske jægerfly, helt tilbage fra 50'erne, 60'erne og 70'erne. Og hundredvis af gamle, alle mulige gamle amerikanske jægerfly. Jeg gider ikke kun at læse om dem og sådan noget, men jeg vil også gerne læse om de der F-16 fik jeg så læst om. Jeg har ikke læst om F-35, den nye, og den som Danmark får på måneder. Også F-15 og F-14 og F-18 og F-22. Jeg vil gerne læse om dem også nu. Fordi der er nogle kæmpe store artikler på Wikipedia. Der er nogle super gode artikler på Wikipedia. Masser af god information. Men jeg også kan læse om de der gamle fra Sovjetunionen og fra min ungdom. Sovjetunionen, som blev opløst i 1991. Der var jeg 25 år gammel og sådan. Så det er de der MiG-jægerfly og Sukhoi og Tupolev og Yakolev og alle mulige mærkelige navne, de hedder. Og Antonov, men Antonov er faktisk et ukrainsk fly. Og så er der altså også Kina. Vi har altså også et kæmpe land, der hedder Kina. Kina laver altså også jægerfly. Men det er så nok meget, at de får teknologi fra Rusland. Det er nok noget med, at russerne giver teknologi til Kina. Altså Kina får jægerfly. Rusland, og så splitter de dem fuldkommen ad, og så producerer de dem selv, masseproducerer de dem selv i Kina og eksporterer dem videre. Så derfor ligner mange af de kinesiske jægerfly, ligner de russiske jægerfly, de hedder bare sådan noget andet. Og jeg læste om et gammelt MiG-21 jægerfly, gammelt historisk jægerfly fra omkring 1960 på Sovjetunionen. Det har så Kina så også fået en gang. De har så splittet ned, så den her så Chengdu J7. Den vil jeg lave en video om. Jeg skal også have noget drik, fordi der hele tiden. Jeg har også lige siddet, altså når jeg starter videoen, så har jeg altså lavet noget andet noget før videoen. Jeg har siddet og ligger og læst her. Så vi lavet 100 videoer med ultralight. Så når jeg starter videoen her, så har jeg altså lavet andre ting. Så jeg bare ligget på en strand 14 dage nu. Og så, min ryg, så er det hele tiden i 30 grader varme, det foregår. Og et tørst og penge med lav med penge og sådan. Og nu er jeg også ondt i ryggen og sådan. Det er slutningen på morgenen. Så videoen, jeg skal nu tage noget drink, fordi så falder jeg om i min lejlighed jo. Så jeg bliver nødt til at drikke som sindssyg, hvis jeg skal overleve den her lejlighed.
20-30 grader hele tiden. Så for 2 år siden, efter det der åndssvagt coronavirus, der begyndte jeg at blive sygt tørstig. Så de sidste 2 år har jeg været helt vildt tørstig hele tiden. Så det var super varmt i min lejlighed hele tiden, så er jeg også helt vildt tørstig hele tiden. Altså, jeg kan drikke et glas cola, så går der 2 minutter, så er jeg tørstig igen. Så nogle gange bliver jeg nødt til at lade være med at drikke, fordi jeg ved at gøre, at jeg lige drukker 4 glas cola. Så går der 3 minutter, så er jeg tørstig igen, så bliver jeg så nødt til at lade være med at drikke. Jeg ved, at jeg er lige ude at drikke 5 glas cola. Så jeg kan også ikke drikke 2 glas cola hver 5. minut eller sådan. Så sådan nogle problemer har jeg. Og samtidig skal jeg forsøge at lave videoer om gamle kinesiske jægerfly og sådan noget. Så derfor bliver det også med min computer, så har jeg crashet i rigtig mange dage, fordi den har ikke været genstartet. Min computer har ikke været genstartet 10 dage. Så, men Kina får så nok teknologi fra Rusland. Våbenteknologi, og så splitter kinesiske ingeniører splitter sådan nogle fly ad, og så laver de lidt om på det, designer så en masse produceret af Kina selv. Det gør det nok, det er nok derfor Kina har Kina sætter en vis ingeniør det kommunistiske kinesiske kommunistparti sender op ingeniører ud over hele verden på alle mulige tekniske universiteter, ligesom DTU, Danmarks Tekniske Universitet, så lærer de, får de super teknologi over hele verden. Jeg mangler, jeg sidder og kigger efter min plastikpind. Jeg har sådan en plastikpind, jeg bruger til at pege med. Så nu skal jeg finde den, fordi jeg kan ikke sidde her i ryggen, jeg kan ikke sidde her. Så jeg leder efter min plastikpind. De der kinesiske ingeniører arbejder for Kinas kommunistparti. Der havde sådan en plastikpind, jeg brugte. Og så kunne den ligge heroppe i min ting. Yes, fordi jeg har ondt i ryggen. Jeg ved ikke, hvor den er henne, når den er røget hen. Jeg har rundt i ryggen, så jeg kan ikke sidde der på min sengkant. Jeg ved ikke, hvor den er. Altså, jeg kan ikke lave det video, når jeg bruger min mus til at pege. Jeg har sådan en plastik... Jeg har sådan en der. Sådan en plastikpind her. Bare at lægge på gulvet, og det kan være... Men det varme gør mig helt forvirret og sådan noget. Det kan godt være, at jeg har lagt den ud et helt andet sted, hvor den ikke skal være. Hvad har jeg stillet den herude? Det tror jeg ikke, jeg har. Og også en kryg, jeg kan pege med. Det vil jeg ikke gøre. Nå, men jeg ved ikke, hvor den er. Det kan være, den ligger under min dyne. Så igen. Jeg er nødt til at bruge min mus til at pege med. Og så 30 grader igen. Helt stort. Så. Det kan godt være, at jeg kommer til at opgive at lave video, fordi mit liv er blevet sådan her. Jeg vil gerne lave en masse video, men jeg kan ikke gøre det, når mit liv er blevet så mærkeligt med tørst og hedebølger, og jeg har ingen penge, og min harddisk er fuld hele tiden. Den koster altså næsten 1000 kroner, koster altså 900 kroner sådan en. Koster 900 sådan en
5.000, og det er hele tiden, jeg skal have sådan en hver måned, samtidig skal jeg betale 6-7.000 kroner til gæld og sådan noget. Så det kan jeg jo ikke med økonomi prøve fuldkommen sammen jo. Så, men nu laver jeg altså den her video om den her kinesiske jærekuls. Så kan det altså bare være 40 grader varmt i min lejlighed, så må jeg bare bruge min mus. Jeg må bruge min mus til at pege med. Så jeg kan ikke rigtig læse. Jeg kan ikke læse det der skrift på 2 meters afstand. Så nu har jeg lige læst det, så jeg ved godt, hvad der står sådan nogenlunde. Yes. Men jeg mangler den der plastikpind til pramme, jeg ved ikke, jeg har ikke noget andet noget, der er langt. Så jeg bruger min mus. Nej, det er sådan en kinesisk. Den hedder Chengdu Yosu. Det er en oprindelig, bare en kopi, af det der sovjetiske jægerfly MiG-21, som jeg læste om. Der fik Kina engang, fik teknologien af, faktisk kan læse om den her bagefter. Så den har de altså lavet siden fra før jeg er født, fra 1965 har de lavet den, så 2013, altså til kun 1-10 år siden, så de er altså simpelthen bare totalt en masse produceret den. 2400 de lavede, jeg kan ikke regne, 60, 65, 75, 85, 95, 2005, altså lavet det næsten 50 år. De har lavet den i 48 år. De har bare masseproduceret den der i 48 år. 2400 den her. Og det er en kopi af den her russiske MiG-21, som jeg læste. Jeg har også lavet video på dansk sådan nu. Det er et russisk jægerfly, designet i gang i løbet af 50'erne, så satte det i produktion omkring 1960. Fløj første gang 1955. Så fløj de første testversioner så. Og 1959 kom den, så kom den 1960, og der byggede i 11.500 eksemplarer. Og de flyver stadig rundt nogle steder i verden, og som Syrien, de flyver stadig rundt og smider bomber i hovedet på folk. Men de er jo gamle, så det er helt tilbage lang tid før jeg født. Og det så fik de så byggetegninger af det tidligere Sovjetunion og Rusland. Fik Kina dengang på det her fly. Så nu har Rusland lavet en masse andet fly, men det er det jeg gerne vil læse om. Rusland har jeg også lavet MiG 23 og 25 og alt muligt. Så det er så den russiske MiG 21, der er lavet 11.500 af. Og så har de så givet tegningerne til kineserne. Så kineserne og har så splittet lavet, og så sat den selv i produktion, sådan hedder så bare Chengdu Yosu. Jeg har downloadet alle mulige mærkelige. Jeg kender ikke noget jægerfly, der hedder Guhishu Goisu JL9. Det er sådan nogle navne, altså Kina er jo en af verdens største lande, der bor over 1 milliard mennesker. Så det er også en Chengdu JJ. Så de har en masse, Kina er så gode til at lave ting også, men de er sådan masseproducerer ting, de er jo over 1 milliard mennesker. Og så har de det der kinesiske kommunistparti, som styrer hele landet og produktionen jo. Så hvis det der kommunistparti bestemmer, jamen nu skal vi lave 5.000. Vi skal producere 5.000 Guhishu JL25, så gør de altså det. Så laver de 5.000 af dem. Der står ikke hvor mange der er lavet. Ja, de her er sikkert rigtig mange. Og så laver de altså også missiler. Så får de sikkert missiler fra Rusland der passer til det her. Så der er altså masser af våben. Og Rusland er jo den åndssvage krig i Ukraine nu. Hvis Rusland kan begynde at få en masse våben og missiler og sådan noget fra Kina, så har de en uendelig
Altså, de har uendelig mængde af våben og jægerfly og kampvogn, Rusland kan få fra Kina, og så kan Kina jo få olie og gas. Så Rusland kan jo betale i olie og gas, og så kan Kina producere alle de der våben og give dem til Rusland, og så kan de jo Rusland putte med til deres krig i Ukraine, og så kan alle NATO-lande kan jo så bruge alle deres gamle F-16 fly og gamle kampvogne, alle deres gamle missiler og våben, kan du så give dem gratis til Ukraine, og så køber de jo så nogle nye nogle. Køber de nye jægerfly og nye dyre kampvogne, der koster 1 milliard stykker. Og missilsystemer, der koster mange milliarder, så bruger de Ukraine som skraldespand. De bruger Ukraine som skraldespand til alle deres gamle jægerfly og kampvogne og ammunition og sådan noget. Så bruger de så statens penge til, statens penge, som skulle bruges til velfærd til borgerne, altså skattepenge, som skulle gå til hospitaler og ældre mennesker og sådan noget. Og vores veje, infrastruktur, så giver de penge til køber de nye våben for det til forsvarsindustrien. Det er der nogle regeringer og politikere, der synes, det er rigtig godt. Og derfor så mangler der så penge til ældre og hospitaler og sådan noget mange steder i verden, men der mangler så åbenbart penge, mangler ikke penge til jægerfly og våben og sådan noget. Det mangler der aldrig penge til. Så det sidder så tænkt, du, jeg bliver nødt til bare at læse om det, for hvis jeg ikke gør det, så får jeg altså aldrig nogensinde læst om et fly, der hedder Tengu og sådan noget. Altså de fleste, som ikke kender rigtig meget til fly, de har hørt om F-16 og F-15 Eagle og Blackbird og sådan nogle amerikanske fly, F-18 og 22 F-14, Tomcat, som de har set på amerikanske film og sådan noget, om det er Tom Cruise eller noget der. Den der eller en anden, som er amerikansk film på et eller andet hangarski, Top Gun hedder, jeg tror den hedder Top Gun, hvor de fløj med F-14, altså de kender, men altså der er flere hundrede andre fly også. Også et farligt jægerfly, der hedder Chinook. Der er ikke nogen i hele verden, der kender det her Danmark. Du spørger nogen på gaden, hvad er Chengdu J7? Der er ikke nogen i Danmark, der ved, hvad det her er for noget. Det vidste jeg heller ikke. Det er simpelthen et jægerfly. Et kinesisk jægerfly, der er lavet i 2400 eksemplar. Så de fik så af de tidligere People's Republic, Folkerepublikken Kina, som hedder China. Man skal også have læst om China, men ikke nu. Det er Folkerepublikken China. Så det vil være en meget god angang for at læse den endnu. Så måske en god idé at få den læst. Det er meget spændende at læse om Kina. Kina har jo lang historie, også før det kinesiske kommunistparti, det har lang historie. Så jeg vil gerne tror jeg læser om den her bagefter. Læser om den der. Så det så den, og de spillede, de fik den der, kineserne fik så, altså mange i 1960'erne engang, de fik de her MiG-21, og så de pillede dem fra en anden af, så de fået blueprints, altså byggetegninger og sådan noget. Og de fået dem af russerne engang. Man kan så læse, man lige læse, hvor står der i 1962, Kina, Sovjetunionen og Kina, de underskrev en teknologitransfer aftale. Altså 1962, før jeg er født, altså. Det er 1962, men de har altså lavet den her indtil 2013. De har altså fremstillet den her 47 år, flyver stadig rundt mange steder i verden. Så altså 4 år før jeg er født, 1962, så lavede Sovjetunionen og Kina en teknologiaftale på den der MiG-21. Altså det her MiG-21 jægerfly, den her, som også er lavet i over rigtig mange år. De har lavet den fra 1959 til 1985.
Men altså, Kina har jo så forbedret, der har været nogle fejl og mangler på det her. For eksempel, der har været noget med brændstoftanken lå og hen i for, ikke forsker.